Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video, som bliver første video i lang, lang tid. Fordi at jeg har lige holdt lidt vaskeægte sommerferie og overhovedet ikke filmet noget som helst. I dag, der er det fredag den 21. juli. Og klokken den er lidt over 10. Klokken den er 20 minutter over 10. Vores plan var, at vi ville køre klokken 8, men vi kom til at drikke vin i går og hygge, så vi var ikke lige så friske i morges. Men nu har vi været bad, fået pakket vores ting, og nu kan vi mod Hamburg, Peter og jeg. Ja. Friske Peter. Ja. Friske Peter og jeg. Så vi vil bare tage med. Vi skal være der indtil søndag, så nu må jeg lige se, hvor mange vlogs, der kommer ud af det. Let's go. Vi skal på et lille roadtrip. Vi skifter hver time. Så jeg tænker, at vi snakkes. Måske faktisk lige om lidt. Vi skal ind og have lidt kaffe. Snakkes lige om lidt. Lad os se, hvor mange timer den siger. Hvad hedder vores hotel egentlig? Peter? Ruby Lottie. 286 km. Nej, det er med færgen. Vi tager ikke færgen. 5 timer og 9 minutter. Jeg tror, det tog 4 timer. Let's go. Klokken den er blevet 1. Vi lige skiftede næsten til Peter. Det har været lidt træls at køre i, fordi der er så mange lastbiler og så mange campingvogne og autocamper og sådan noget, der overhaler hele tiden, så man kører slow. 3 timer siger den til hver dag, så det er fint nok, for vi har også haft et par pause. Vi var lige ind og købe en lille iskaffe. Det er faktisk ved at være noget tid siden. En cheeseburger er lidt tidligt, fordi at vi havde sådan lidt tømmermænd-agtigt. De er væk. Det er lige. That's the update. Og nu er det carpool karaoke. Tisse. Jeg har det luksusfadet 10 år senere. Lige lavet 100 lapper på 24 timer. Slap af, luksus. Okay. Jeg har Louise, og hun er en dejlig tøs. Mens jeg malker ko, hun ved at det er farligt. Mund hun ryger tjallå. Nul nul og pige, rock og jeans med rundhuller i, som en ung Mona Lisa. Alle er sammen i hjemme, og alt bader jeg lige efter. Spiller masser af efter. Godt det sig. Min mænd er kød i dag. Top Gun. Du er den eneste, jeg gider at tage på date med. To piger, den ene er mere fræk end den anden. Hun er helt vild med at ryge med mig. Det hører de samme 5 sange. Du sagde, baby, tag det roligt. Det var før, du gav mig hurtigt. Kærlighed for sandt altid. Glem dig, glem os, glem alt. Du sagde, baby, tag det roligt. Det er altid for, at vi to blev for store. Så er klokken blevet 10 minutter i 5, og vi er endelig fremme i Hamburg. Vi har lige parkeret ved P-huset, som der er lige ved siden af hotellet, og jeg tror, vi bor ret centralt nu. Det var lidt svært at booke, fordi jeg har aldrig været her før. Næsten 7 timer, men der var eddermame også trafik. Det var ikke sådan, vi holdt helt stille nogen steder. Det var bare sådan, folk kørte ekstremt dårligt. Nu vil jeg putte jer ned i tasken, og så vil vi lige tjekke ind på værelset, ligge lidt, og så ud og måske shoppe lidt, og så hjem, og så spiser vi sent aftensmad. Vi har fået vores værelse, og det er mini. Og cute. Men det ligger sådan, det ved vi stadig ikke, men jeg tror, det ligger midt i byen. Det var i hvert fald det, der lignede. Så nu får jeg lige en lille tur af vores mini-værelse. Det går meget hurtigt. Her kommer man ind. Så er der et lille spejl på døren. Og så ser det sådan her ud. Seng lige her. Med en sexy boy, der følger med. Fjernsyn. Spejl. Altså lige alle, vi har rigtig mange ting med, fordi vi skal til Jylland direkte en uge. Så det er, hold da op. Egentlig. Yeah. Nå, man kan så tage den her for, hvis det er. Men bad, og så toilet. Her. Det er meget cool stil. Det er lige noget for mig at gå så tæt. Så man lige kan følge med. Ja. Yeah. Og på den anden side, så er der lige sådan en lille bord. Og den her. Cool. Skab. Et halvt skab. Det er meget sødt. Men nu vil vi altså lige, vi skal lige komme os oven på den køretur. Og så skal vi ud og explore the city. Forresten, vi har også spist frokost. Vi spiste bare lige, vi stoppede bare lige på en Burger King. Bare på sådan en, sådan en afkørsel ud til motorvejen. Det var den langsomste Burger King
vi nogensinde har prøvet, sådan vi bestilte. Peter bestiller en anden burger, og så en McChicken til mig, og så nuggets. Det var de tre ting. Så venter vi nok seriøst 20-25 minutter, og det var sindssygt at kigge på, så langt som det gik. Altså det var vildt. Og så endte vi også med at få forkert. Så det var en god oplevelse. Humøret var ikke sådan lige top der. Det vloggede jeg ikke. Men nu skal vi slappe af, og så snakkes vi, når vi skal ud og se byen. Y'all are not ready for this one. Yep. Okay, vi hører lige til, så man prøver lige at se et perfekt make-up spejl. Og så har jeg skiftet kjole. Man kunne lave en make-up tutorial her. Prøv at se. Perfecto. Vi blev enige om, at vi ikke kommer tilbage. Altså, vi bare går ud nu, og så kigger vi i butikker, og så finder vi noget aftensmad sådan sent-agtigt. Men vi kommer ikke tilbage. Jeg gør mig lige lidt klar. Jeg har den her kjole på, som jeg har vist på... Jeg har vist den før, også på YouTube faktisk, i hvid. Jeg har den på i hvid til midsommer, og jeg har også haft den vildt meget på Insta. Så fandt jeg den lige i H&M i grøn, som jeg også har kigget på først faktisk her den anden dag. Og så var den sat ned fra 450, som jeg gav for den hvide for et par uger siden, seriøst, til 30 kroner. Det synes jeg var sindssygt. Skynd jer ind i H&M. De havde mange. 30 kroner, det er da for vildt. Så den tager jeg på tonight. Og hvad tager du på? Jeg tager beige. Lange bukser. Og... Skal jeg hellere tage en hvid kjole på, så vi matcher mere? Nej. Er du sikker? Ja. Det kan jeg bare godt lide. Det kan jeg bare godt lide. Det kan bare godt lide match. Okay, jeg er grøn. Jeg er green tonight. Den er lidt... Jeg synes, det ser godt ud, den her. Nå, jeg har den også med i hvid, hvis det var. Vi er kommet ud og kigge i butikker. Vi har lige været inde i en sindssygt flot sådan interiørbutik. Den hedder det her. Og jeg ved ikke, om den er online. Jeg tog bare lige billeder af den, fordi de har så mange ting, vi gerne vil... Jeg vil bare ikke lige filme derinde, det var lidt stille. Men vi er kommet herned, det er lige ved siden af vores hotel. Og så er der bare lige alt muligt. Alt muligt shopping og hygge. Og så er jeg også ved at dø af tørst, så vi skal også finde et lille sted. Kan vi lige gå ind i den? Ja. Vi har sat os på en lille, faktisk en fransk restaurant. Den hedder Atelier F. Bare lige for at få lidt af... Ej, nu kommer solen. Perfekt. Bare lige for at få lidt at drikke. Og vi sidder lige ved vandet. De der har fået sat øl, og jeg har bestilt en raspberry. Lavender Vanilla Lemonade. Sådan der bliver en lille taste test på. Den har ikke så meget smag. Smager dansk grøn med smag. Og så bliver den ved med at prikke i tungen. Meget smukt. Yeah. Det blev lige lidt koldt, så vi gik lige hjem og lavede et lille outfit change. Så nu har jeg en skjorte på, bukser og så den her udover, fordi at... Vi tænker også gerne, at vi vil lave noget efter dinner. Men vi har bestilt bord på en restaurant, der hedder... Hvad hedder den? Den kan jeg lige prøve at se. Vi skrev til Peters far, og han sagde, at den her restaurant... Hvad hedder den? Den hedder det deroppe. Hej, Vignery. Vignery, et eller andet. Det der hedder den. Han siger, at det er deres yndlingsrestaurant i Hamburg. Så der har vi selvfølgelig bestilt bord til klokken 8. Klokken den er... Halv 8. Vi er kommet ind på restauranten, og vi har faktisk lige spist forret. Jeg glemte fuldstændig lige at filme det. Vi fik sådan en lille blandet forret med noget burrata og tun tatar, carpaccio og et eller andet kød. Det var virkelig lækkert, og så sindssygt lækkert surdagsbrød. Og så har jeg bestilt en pastaret med trøffel og bitter, og har bestilt chatelini. Og så får vi selvfølgelig rødvin. Altså, lyset er lidt sjovt. Jeg har altid lige en flaske rødvin. Det. Og så det her brød er sindssygt godt. Det er sådan noget surdagsbrød. Så nu skal jeg begynde at lave surdagsbrød. Er vi blevet enige om? Meget enige. Vi skal have lidt olivenolie med os. Ja, så lækkert. Sådan en lille olivenolie med lidt salt og peber i. Mm. Men virkelig fint sted. Jeg har fået min trøffelpasta på lige sen. Den er jo smuk. Du har fået trøffel med lidt pasta. Ja, trøffel med pasta. Og Peters tortellini, det ligner bare sådan lidt bruschetta eller sådan noget, der glimrer sig dernede. Ej, det her det dufter så godt. Kan du dufte trøflen over til dig? Ja, næsten. Ej, hvor dufter det godt. Mm. Vi har sat os ind på en Irish pub. Og vi har lige spillet snud med kort. Peter vandt en gang, jeg vandt en gang. Men det er lige noget for os her. Ja, perfekt. Der var lidt live musik. Nej, det er tilbage. Live musik på New Jersey. På en Irish pub. Der gav vi en lille øl. Og så hygger vi det ned til en lille kælder. En lille skjul herre. Ja.
det er måske. Det var ikke den sag, jeg troede, det var. Klokken den er blevet 10 minutter i 12, og vi er gået tilbage til hotellet for at få en lille drink. Vi er faktisk blevet sådan to drink. Eller Peter har fået whisky to gange. Jeg har fået Amaretto Sour to gange. Det er min yndlingsdrink for tiden. Og så tror jeg bare, at vi skal op og sove. Jeg er så træt. Jeg kan næsten ikke engang drikke den her op, fordi jeg er træt. Det er så også bare fra at rejse hele dagen, og vi er også trætte, da vi vågnede. Så. Men jeg tænker også den her vlog for nu, og så starter en ny vlog igen i morgen. Så hvis I sidder noget hertil, så gå ned og skriv. Drink. Håber, jeg har det rigtig godt, og så ses vi bare i min næste video.